Undskyld. Ved du, hvordan den her peberfrugt er blevet fragtet? Undskyld. Ja, altså sådan, hvordan den er kommet hertil. Om det er sådan med fly eller lastbil, eller... De plejer at komme fra Spanien, så lastbil, vil jeg tro. Okay. Ja. Ej, undskyld, men er du sikker på det? Nej, desværre. Det er ikke. Okay. Hvad med den her? Det ved jeg ikke, det beklager jeg. Okay. Færdig til den her. Ja. Tak. Har du egentlig fået svar fra caféen? Nej, ikke endnu. Men jeg sendte det også først sidste uge, så de vil ikke svare nu alligevel. Okay. Hvad skal du bruge ris til? Jeg tænkte, vi kunne lave sådan nogle fyldte peberfrugter med ris. Men Marie, jeg spiser jo ikke ris. Spiser du ikke ris? Ej, det udleder sygt meget metan. Nå. Ja, det læser faktisk godt. Men jeg har ikke, at du ikke spiser det, eller sådan. Det er okay. Okay. Og husk det til næste gang. Ja, det skal jeg nok. Har du købt Oreos? Nej, det har jeg ikke, fordi at jeg fandt ud af, at der er palmeolie Oreos. Seriøst? Ja. Der er også palmeolie i alting. Ja, det er der virkelig. Det er som om, når man kigger efter det, så er det overalt. I know. Ja. Jeg har i hvert fald købt nogle chips i stedet for, hvis det kunne med dig. Altså, hvis vi både skal have chips og ris, så vil jeg også vælge film. Deal. Thank you.